til 6 uger i værste fald. Første erobring fra Fred. Frans Diaputros med udgangspunkt på højre bakken, kombinerer fint og tæt ved at komme igennem. Frispark på kanten af feltet til Fredericia. Ja, så får de der testet strukturen i Esbjergs defensiv fra start af. 13:40 på TV3 Sport 1, hvor vi ganske vist er til stede i Herfølge og har fokus på HB Køge mod Vejle. Men også bringer der højdepunkter for alle de andre kampe i vores Nordic Bet Liga matchcenter. Dejlig aflevering fra Christian Sørensen, der skifter spillet over til Frans Diaputros. Vaslagic. Dejligt træk fra Putros. Rodolf Forsten til undsætning igen. Ja, vi må sige det. Fredericia mangler sådan en blokker for en forsvar. Det har Esbjerg altså i Austin. Virkelig en at tage fra defensivt. Esbjerg-spillerne står meget højt med bagkæden. Det giver mulighed for at angribe dybt. Benjamin Hansen med stort mod fører bolden frem. Super aflevering til Vaslagic, der har masser af fart. Holvad når den ikke. Det gør Marco Lund til gengæld. Det er jo ikke godt nok af Vaslagic. Det hele er sat så snorligt op. Og skulle stå model til meget de seneste sæsoner. Augesen. Godt med folk over bagerst. Holvad ligger ind foran. Og det her gør de klogt, for Fredericia kommer langt op og laver et fortjek. Så de ligesom får presset væk fra et forsvar. Ja, det er nemt at spille over hele midtbanen. Så er de 5 mand afsted i gule trøjer. Putros. Ja, noget af instinktet er altså pillet af drejer. Eller det er egoistisk, om du vil. Og vi hørte jo også Lammers at have intelligente spillere. Men mod Petre. Ja, generelt dårlig indlæg fra Esbjerg. Og så kører vi den anden vej. Dejlig flow på den her kamp. Masser af plads at operere i for begge mandskaber. Putros fra Slagic. Putros igen. Dybt ind i Esbjerg-feltet. Putros fra Slagic med indlægget, som er lige ved at snyde sig. Det kunne gøre en forskel på den lange bane, men vi forventer jo så rigtig meget af ham her i den næstbedste liga. Jeg synes bare, han er startet noget afventende. Havde også en okay mulighed. Han fik foræret af Benjamin Hansen. Så har vi balladen. Men det bliver ikke den sidste mulighed i den her kamp, med den manglende flere for forsvarsspil, de viser, men det er jo sådan set fint nok. Ja, lad os bare holde fokus på det offensive. Det er noget af en fest, vi er ved at få sat i gang. Det bliver sendt afsted offside. Ja, men han er der. De løber altså og hygger sig. Sørensen og Augesen derinde. De har licens til at trække tilbage, skråt tilbage for bolden, lave de her fantastiske skift fra side til side. Og så ikke der var afstand nok mellem Esbjerg-kæderne, så kan det også blive det. Går stærkt den anden vej. Esbjerg mangler sådan en skarphed til at straffe Fredericia. Putros slipper fri af Mathias Christensen. Han har god power i Frans Diaputros. Ja, jeg synes, Leander har gjort godt stykke arbejde fra den første halve time her. 5 minutters periode nu. De bliver simpelthen nødt til at give. Ham går de heller ikke til. Altså, det er alibi-forsvar i begge ender lige nu. Det er det. Christensen. Det bliver til et gult kort for film til Mathias Christensen. Den er han prompte ud med. Prøv at se, hvor meget plads han får her.
den i mål. Faslagic i efteråret 2013 under Niels Frederiksen. Den havde der sine dage. Augesen. Faslagic beder om det samme gør Putros, der selvfølgelig er med igen. Han er med hele tiden. Det samme er størstedelen af Fredericia-spillerne, der får lov at lege, som de har lyst til på Esbjerg af det tekniske felt. De sidste 10 minutter har også virkelig gået Esbjerg imod. Har fuldstændig styr på det Fredericia. Og Petre, der ikke kommer til den i første instans. Jeppe Brink forsøger. Strækker arm på højre armen her. Korrekt. Det er en straffespark, og hvis Fredericia skulle score den her kamp, så skulle det nok være på et straffespark, fordi de har været i store muligheder. Ja. Frans Stier Putros. Ja, men han står klar. Han står altså over for en stor mand. En mand i Jeppe Højbjerg, der kort inden sæsonafslutningen fik reddet sit allerførste straffespark. Det var mod Morten Duncan. Det blev så ekspederet ind alligevel af omveje, men han reddede ikke desto mindre. Frans Stier Putros har allerede i sin relativt korte tid i Fredericia scoret 8 mål for klubben, selvom det primært har været som forsvarsspiller. Frans Putros lægger den stensikkert ind. Fredericia er tilbage og er også på tavlen. Fuldt fortjent efter en for deres vedkommende meget medrivende start på den her sæson. Og det her, det skal blive rigtig godt. Vi har 5 minutter tilbage i første halvleg, og så har vi altså en anden halvleg, hvor Anders Dreyer, det største talent på banen, har masser af selvtillid efter en flot scoring, og Fredericia nu har fået knækket målkoden også. Så det skal simpelthen give os en super fodboldkamp. Du kunne skrive teaterdrama jo. Det kunne være, man skulle. Som central midt, så det er en af de her små taktiske ting, han nogle gange går og pynser på. Det er ikke altid alle forstår det, men det virker meget godt. Og her synes jeg, han har ramt lige midt på skiven. Ja, men altså på bundlinjen. Mathias Hebo og målmageren Mikkel Bæk, eller Morten Bæk, guldsmed hedder han. Så det er bare Bæk Andersen og Kolund bryder. Mathias Christensen, der fik en advarsel fra film for et øjeblik siden, går en mod Putros igen. Nej, det mangler en fysik. Havde ellers sat Putros i første omgang. Han gør sig ikke bred nok, Christensen. Lige ned og høre fra Esbjergs assistenttræner Jens Letort. Jens Letort, lidt en rodet første halvleg, masser af chancer begge ender. Hvordan ser du det? Det må man sige. Fredericia har haft held med at presse os højt, og det prøver vi nu at dæmme lidt op for ved at tage vores ene halve angriber ud. Held lykke med det. Tak. Og så fik vi også afsløret, at de spillere, vi kalder kanter, dem kalder han. Han havde regnet med, hans kunne til en af de store Bukarest-klubber som næste skridt. Ja. Jeg tror ikke, de havde tænkt den næstbedste danske række som en mulighed. Dennis Høgh ligger bredt. Putros. Skidder Padonashvili, der bliver fjernet totalt. Ja, han har været ringe. Tort piller ham med igen. Der har været lidt fiksfakserier med fodtøjet fra Dreyer, men der har ikke været den speed, du har efterlyst i 50 minutter nu. Men vi ved også, at han har fyldt noget på tavlen på taktikbordet for Fredericia. De har set ham som den største trussel. Ellers lige var blevet enige om, at Esbjerg ikke kunne forsvare, men det er selvfølgelig lige meget, hvis de folder sig ud i den anden ende. Her var det Putros, der ikke kunne forsvare. Han hang. Det her. Putros er ikke til for. Jeg kan godt se Padonashvili. Han forsøger at være en rolig og intelligent spiller, men jeg synes fysisk defensivt fylder han ikke noget. Og han videre. Til gengæld er de i en kanon fysisk form. Ja. Og det er rigtig, rigtig gode testresultater og har lave fedtprocenter hele vejen rundt. Nej, det har et stærkt udtryk også. Og kommer nemt til chancer fra Slagic. Ja, fint fra Christian Sørensen. Nye appeller for hånd på bolden. Den her gang er der ikke noget straffespark. Hænderne er ind til kroppen. Markerer farligt angreb, mens vi ser den slå. Augesen. Dennis Høgh. Muligheden for at vise det. Han er også en angriber fra Rumænien. Der skal også være nogle af vores fordomme, som får lov at leve lidt, synes jeg.
Og man kan jo ikke engang sige, at Fredericia har sat jagten ind, for det har de faktisk haft held med hele kampen. Ja. Begge Esbjerg-mål er kommet midt i fine Fredericia-perioder, som de så fortsat med umiddelbart bagefter. Så de har fået Jakob Lunki ind og går i pres her. Så de spiller med 2 lidt mere kontrollerende midtbanespillere. For Slagic. Petre. Dejligt fodarbejde fra Adrian Petre. Fin teknik, men Putros han bliver bare stående. Hopper ikke på noget. Og det ender altså med at være et rigtig fint forsvarsarbejde af Putros. Prøv at se, hvor fin en touch der ellers er, men han er hele tiden. Så får bolden til at operere igen. Sådan her. Fint med plads til Faslagic. Putros byder så også til. Putros løfter den over bagerst. Og gang i sæsonen for Fynboerne fra Marienlyst. Og scorede faktisk også på Brøndby Stadion i en pokalkamp mod Brøndby. Blandt andet skal Viborg i aktion for første gang i sæsonen. Hovedbanen mod Thisted. Brabrand åbner også på hjemmebane. Den anden oprykker. Ligesom Vendsyssel skal i aktion efter en ordentlig overhaling i det her. Det har du fuldstændig ret i, men vi ved jo også, ligesom AGF, hvis det begynder at gå godt, og sejrene kommer, så bliver det altså også en... Det er fra 12:30 på søndag på TV3+, og så kan man jo bare blive hængende på 3+ for at se en meget interessant kamp mellem 2 af de danske ligaen. Rykket ned med dem. Var relativt meget med. Også i første division, men valgte at tage tilbage til Marienlyst. Kast. Ja, så giver det ikke umiddelbart meget mening, men det er jo nok fordi, det blev taget for langt fremme. Putros bliver i hvert fald kaldt tilbage. Det er det ringeste job i dansk erhvervsliv, det er at være linjedommer. Det er simpelthen... Lige før man ikke engang skal skrive det på sin LinkedIn. Det er simpelthen en Urias post. Den ind på Viaplay.dk og følg kampen live. De er en halvleg bagud i forhold til os, så der er masser af action endnu i det opgør. Så kig på banens hurtigste. Godt ventet af Mark Brink. Petre samler op rundt om Putros, der trækker ham ned, og det kommer til at koste Kons Putros et gult kort. Ja, det er en af de få markspillere, der ikke har et gult kort. Ja. Hvad er vi? Nej, godt skifte. Putros, der har lagt sig frem som en ekstra station. Fredsted. Putros. Ja, og han har også det her træfferkort aftræk. Det er nemlig rigtigt. Få strakt Esbjerg lidt ud. Der skal falde et indlæg nu fra der. Putros, hvis det skal udvikle sig til noget som helst. Eller en god aflevering til Christian Sørensen, som så kan